Kom så, Felix! Udmærket! Magnus, åbne! Godt skud, Mads! Nej! Ja, bliv med! Se godt, Eber! Godt sagt, Frederik. Alex, find nu døren, ja! Kom, vi er tilbage! Alex, væk fra hinanden! Alex, er du okay? Kom videre, Magnus! Kom igen! Nej! Modtag! Kom, Alex! Kom, Alex! Godt, Mads! Spil rundt, ja! Magnus, du skal bare lyd på! Du står rigtigt, men der skal lyd på! Kom her, Magnus! Kom nu! Det er okay, Tube! Fint, Mads og Terp! Alex, kom! Ej, Alex! Kom videre, Alex! Tube! Tube! Mød den! Og hold lidt i den, så... Ja, rigtigt, Alex. Rigtigt. Sådan. Marius, med den! Og gå med! Chris, tilbyd dig! Sådan. Følg med! Fort, Alec! Sådan, ja! Fremover det! Magnus, fortsæt løbet! Fortsæt. Okay. Kom, Tube! Alene! Ja, det er helt fint. Magnus, klar til at tage imod. Vi vil mere pres, Tube! Tag, Alex! Lidt ned i banen, Alex. Så er der så tættere her. Godt presset, Tube. Ind i banen, Chris. Ej! Stå. Du er hurtigere, mand. Hurtigere! Hvad skal jeg sige? Magnus, videre! Ja, nu, yes, vi skal snart have den. Det er fuldstændig enig med dig i. Afsted, Sam! Alec og Tube, med ned! Jeg ser, de skruer. Kom, kæft! Sådan! Nej! Godt, Tube! Alec, klar. Opmærksomhed. Lidt over, Alex. Ligesom før.